Okay. Okay, og det er Malte, og jeg spørger om 3 spørgsmål. Har du en kæreste i klassen? Nej. Godt. Hvor gammel er du? 10. Nævn den pæneste pige i hele klassen. Der er den, du synes, der har pænest hår. Bare sig en eller anden. Godt, så der er ikke nogen klasse, der hedder den. Jeg er med. Godt. Næste. Okay, det er Cecilie, som også er med i de andre videoer, fordi vi laver videoer sammen. Ja. Ja. Cecilie, har du en kæreste i klassen? Nej. Hvem synes du, der er den pæneste pige i klassen? Skal vi 2? Dreng må det så være. Dreng, ja. Du bare synes, der er pæne. Er du der? No. Bare sig, hvad de starter med. Det kan være det. Jeg ved det ikke. Okay. Bare sig en, du godt kan lide som ven. Ham. Okay, ham der. Malte. Skynd dig. Næste. Nej. Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Ja? 10. Okay, næste. Okay, så Thomas nu. Okay, jeg har en kæreste i klassen. Hvor gammel er du? 10. Sig den, der er pænest hår i hele klassen. Af pigerne. Kan du ikke sige, I don't know? Skal du? Sig et eller andet. I don't know. Kan du bare sige brunhåret piger eller lyshår? Tager du gas på mig? Nej, bare sig det. Tager du pis på mig, mand? Jeg er lyshår. Skynd dig på plads, jeg kommer hurtigt, jeg kan. Okay. Nej. Okay, vi skal Amalie, skynd dig. Okay, ny. Amalie. Har du kæreste? Nej. Hvor gammel er du? 11. Kan du godt lide, kan du godt lide drengehår? Lyshåret drenge eller mørkhåret drenge? Sådan laver Okay. Ud! Nej. Det er en drengs tur nu. Men det er Tobias. Tobias, kom nu! Tobias! Hvor gammel er du? 11. Kan du bedst lide brunhåret drenge eller lyshåret drenge? Lyshåret. Okay. Prøv lige. Nej, det er Tobias. En holder øje med ham. Den kommer godt. Hvor gammel er du? 10. Kan du godt bedst lide brunhåret piger eller lyshåret piger? Nævn en pige, du synes, der er pæn i klassen. Nævn en pige, du synes, der er pæn i klassen. Hende, der står med kamera. My dad. Okay, det er hende her. Nej! Jeg hader kamera. Nej! Ja, næste. Kom så. Isabella, skynd dig. Og smil på Okay, hvor gammel er du? 10. Kan du bedst i brunhåret drenge eller lyshåret drenge? Midt imellem. Hvem? Malte. Hvilke spørgsmål skal spørge om? Ja, har du en kæreste? Nej. Nå. Godt så. Det mangler du at spørge Tobias om. Gå nu væk. Isabella, Tobias. Og hvor gammel er du? 10. Har du kæreste i klassen? Hvem er det? Det er ham her. Bare lige hurtigt sådan lidt... Hvor er Tobias henne? Nej, okay, han er der ikke. Kan du bedst lide brunhåret drenge eller lyshåret drenge? Og det var lige hurtigt den her ting. Så. Og vi kommer til at lave den. Vi kommer måske til at lave den næste video hjemme hos Cecilie.